Hvordan ser du selv på din datter? Min datter er simpelthen det mest fantastiske barn i verden. Jeg vil faktisk gå så langt som til at kalde hende et vidunderbarn. Hun laver altid, og jeg gentager, hun laver altid sine lektier og er dygtig i skolen hver eneste dag. Hun er simpelthen en rigtig 12-talspige, lige sådan en lærerne elsker, og jeg kunne på ingen måde ønske mig overhovedet en bedre datter. Selv sport er hun mega dygtig til. Hun mestrer alt fra tennis til svømning. Hun kunne simpelthen både deltage i EM og DM og OL, hvis hun havde lyst til det. Men nu har hun jo valgt at jagte de der 12-taller. Det er ikke fordi hun behøver at jage dem, fordi hun har rigtig let ved det. Men det synes jeg simpelthen er den bedste beslutning, min datter kunne tage. Hun er velopdragen og dygtig, og hun ville aldrig nogensinde kunne gøre en flue fortræd. Hun vil aldrig gå til fester. Hun hader fester. Nej, hun vil meget hellere sidde på sit værelse med en god bog og en kop te, og det sætter jeg pris på. Noget andet er, hun er også en utrolig god kollega. Hun er flittig, og hun træder altid til, hvis de her mangler en hjælpende hånd. Så der er hun også bare den dygtigste på sin arbejdsplads. Hjemme er min datter bare den mest pligtopfyldende datter, man overhovedet kunne have. Hun tømmer opvaskemaskinen, hun rydder af bordet, hun lægger tøj sammen. Hun gør simpelthen alt, hvad man beder hende om, og der er ingen sure miner. Og igen, hun kunne ikke være mere pligtopfyldende. Hun kunne ikke være mere fantastisk. Jeg elsker bare min datter, og jeg kunne aldrig få en, der var bedre end hende. Vi har i de sidste 24 timer fulgt din datter, så vi har lige nogle klip, vi gerne vil vise dig. Ej, det glæder jeg mig simpelthen til. Ej, tusind tak for det. Hvor spændende. Ej, det kan ikke passe. Jamen, hvad laver de? Hvad er det her for noget? Ej, det er ikke min datter. Sig mig, hvad har I gjort? Det kan ikke passe. Min egen sidder og spiser kage og går til fester. Det kan simpelthen ikke passe. Stop med det. Jeg vil ikke have det. I må gå ud herfra. Det har ikke noget med min datter at gøre. Vil I ødelægge mig og min familie? Kan I så forsvinde? Ud! Nej, jeg vil aldrig se jer mere.